Joseph Smith, som meget vel, han er en profet for vores kirke. Mere end det, han var den første profet i vores kirke i moderne tider. Og han har gjort meget. Og det, som han har gjort for verden, for mig, det er til starten, at han har bringet tilbage vigtige dele af Jesu Kristi evangeliet. Og det, som meget kender ham til, det er, at han lavede mange mennesker i forskellige steder i USA til at følge efter en kirke, som delte med mennesker en Kristi evangeliet. Og gennem de ting, at Joseph Smith han delte for eksempel Mormons bog, og også de forskellige principper, som er i vores kirke i dag. Vi kan lære meget, og det, som vi tilbyder mennesker til at gøre, når de hører i vores kirke, det er først og fremmest til at læse fra Mormons bog og lære mere af Joseph Smith. Fordi hvis han virkelig var en profet, alle de ting, som vi snakker om, de kommer sammen. Og det er derfor Joseph Smith er en meget vigtig del af vores kirke.